Appelsin. Hvad drikker du? Hvad drikker du, Milas? Hvad er det, du drikker? Farfar. Farfarvand. Er det saftevand? Ja. Hvad er det godt? Marie. Hvad kan du godt lide? Farfar. Han spiller derind. Hvad? Er det god saftevand? Ja, det er Kan du stille kroppen ned? Mange. Ja. Æble. God æble. Hvad er han? Ja. Ræk mig koppen. Mere. Svakuk. Afvaha. Har vi drukket det hele? Ja. Okay. Hvad er det, vi drikker? Mælkesukkervand. Saftevand. Du må smage mor. Nej. Nå, du vil hellere have vand. Hvad vil du gerne smage? Mors hvad? Den der. Hvad er det? Hvad er det? Kom. Hvad er der inde i? Ja. Hvad hedder det, Mia? Arbejdsudvalg. Saftevand. Ja. Og så magt. For det. Og sige saftevand. Lukket. Mm. Og det var så saftevand. Saftevand. Hvad her? Skal far have saftevand? Ja. Mm. For en del af køkken. Skal jeg stille noget i køkkenet? Ja. Og gøre mor lige om lidt. Den der stol. Hvad har der været i? Noget sukkervand. Og smør i. Og smør i. Mere hvad? Og den genne. Og den. Hvad er der i? Og den genne. Milas, hvad er der i? Og den genne. Og mig er lidt. Hvad vil du gerne have? Og den fanden. Hvad vil I have? Genne. Mm. Hvad vil du gerne have? Hvad er det? Sukkervand. Ja, og hvad er det, vi drikker? Farfar. Så sig det igen. Farfar. Nej, saftevand. Ja. Prøv at sige det. Farfar. Saftevand. Farfar. Æble. Æble.